hvis det er dårligt vejr, møgvejr på Djurslands østkyst, hvor der er 50 kilometer fiske- og svømmedykkevand, så er det en fornuftig idé at tage ned i Molslandet, hvor man kan få det gode vejr, finde læ. Skal vi sige, der er en strid østenvind på Stenkysten, jamen så er et af de spændende steder mundingen til Knebelvig ud i Aarhusbugten. Og lad os udsætte det her sted for en syretest, altså det vil sige sensommerdyk, hvor det godt kan være fisketomt, hvis iltforholdene ikke er i orden om sommeren. Lad os se, hvad det giver. Knebelvig er en cirkelvig, men det sted, jeg har valgt at tjekke op på fiske- og dykkemæssigt, det er udmundingen til Aarhusbugten fra Knebelvig. Fiske- og dykkemæssigt forstået på den måde, at ideen er at lave et testdyk med henblik på at vurdere, hvor godt det er at fiske her, hvor gode forholdene er under vandet. Og samtidig giver det så også en fornemmelse af, hvordan det vil være at svømmedykke her. Lad os se nærmere på Knebelvigs udmunding til Aarhusbugten. Fidusen er så, at man skal parkere her, og ikke noget andet sted, fordi det vil ejerne for enden af Møllevej ikke have. Men her skulle det være ok. Jeg snakkede med en, der vist nok var ejeren, og sagde, at der var en parkeringsplads her. Det må være det her. Den vej skal man ikke køre op, men man kan gå ned her. Og det, der er målet, det er spidsen derude. Der er nok en 800 meter eller så derude. Så den gåtur skal man tage med, eventuelt fiske op langs kysten her, selvom det er meget fladvandet. Så vi står på nordsiden af Knebelvig og tager på fiske- og dykke eventyrsopdagelse derudad. Hvordan vil det så være fiske og dykke her? Jamen, altså fiskemæssigt i forhold til spisefisk, så er jeg faktisk kun en enkelt skrubbe. Der var nogle gevaldige stimer af, hvad der formentlig tobis, som ikke i sig selv er stor nok til at spise, men som kan være føde for større fisk. Det er nok for koldt til, eller for varmt til havørred på den her årstid. Vi er i den aller sidste del af sensommeren, 3. september, efter nogle varme måneder, 3. september 2014. Og bunden er sådan set varieret nok med skjulesteder og småliv nok til at der er fødeemner for ørred og hornfisk og makrel. Men vandet er nok for varmt nu, så det er nok ikke havørred tid på det her tidspunkt. Det, der er lidt interessant, det er, om man kan fange fladfisk her. Og jamen altså, jeg så jo kun en, så ud fra det at dømme, er der ikke det store nu, men altså på den anden side er det et øjebliksbillede, hvor man ikke kan vurdere noget. Man må se lidt på de objektive forhold, og det er, at udmundingen til og fra Knebelvig er relativt strømrig, men at vi trods alt er inde i noget bugtvand, hvor man nok ikke fanger så meget i sommerhalvåret som på Djurslands 50 km stenkyst, som ligger 20 minutters kørsel herfra. Så det her må sige sig være et sted, man kan tage hen og dykke og fiske, hvis det er sådan, at stenkysten ikke er til rådighed på grund af ugunstige vindforhold. Det er et smukt område, og jeg synes bunden var varieret. Der er kraftigt skrant ud
til indsejlingen af mundingen til Knebelvig, hvor jeg står i nordenden her, og under 1 kilometer over på den anden side, jamen der har vi sydenden af indmundingen til den her cirkelvig, der findes her. Og det er et meget øde område herude. Det kræver så også, at man ikke skal være bange for at gå en lille kilometers penge for at komme ud, eller hvis man har båd, så er det et fint sted at sejle hen. Og for sejlere, der er det gode, at man kan ligge i læ, enten på ydersiden af bugten, ud mod Aarhusbugten, eller også lige sejle ind i Wien, og så ligge på den anden side. Og der er så læ fra alle vindretninger inden for en sejlads på en 10 meter. En 10 meter, en kilometers penge. Hvis man skulle give det en sådan vurdering på en karakterskala, så vil man fiskemæssigt og dykkemæssigt nok, jeg sige det fiskemæssigt, vil man nok give det et B eller B+ sammenlignet med Stenkysten. Og dykkemæssigt, det er der sådan set varieret, og på de rette årstider tror jeg også, der vil være store fisk at se. Der var masser af småliv, helt små fødeemner for de større fisk og mindre fisk. Nogle velvoksne havkarusser, ikke så mange, som man ser nogle steder. Lidt krabber, og der var også nogle store krabber, som var døde, og det er svært at sige, hvorfor egentlig. Om der er noget, der hedder dø af alderdom, eller hvad det kan være. Men bunden så sund nok ud, årstiden taget betragtning. Så B eller B+ dykkemæssigt og et B fiskemæssigt. Sammenlignet med det vand, der sådan mere fortjener af vurderingerne, som er Djurslands østkyst, strømmer lige ud mod Kattegat. Så slut herfra. Indmundingen til indsejlingen til Knebelvig i Molslandet på det sydlige Djursland.